Hej og velkommen til min YouTube-kanal. Det er Charlotte her. Jeg vil i dag vise, hvordan jeg farvelægger en blomst. Så derfor har jeg tegnet den her lilje op. Jeg synes, den skal være lyserød. Så jeg har valgt en masse lyserøde nuancer her. Har blandt andet en RV4, RV2, RV21, R20 og RV10. Det lyder lidt mærkeligt, at det ikke kommer i rækkefølge, når jeg læser tallene op og numrene op, men jeg har bare valgt at vise dem sådan, så man kan se nuanceskiftet her. Til bladene og til stilken, der vil jeg bruge grønne nuancer. Der bruger jeg den, der hedder G99. Den er meget mørk. YG67, YG23 og YG03. Og til støvdragerne, der vil jeg bruge den, der hedder Y02 og Y00. Og som det allersidste, der vil jeg bruge den her grå, der hedder C-0. Den bruger jeg til bare lige at lægge rundt om blomsten, for at give den noget dybde. Inden jeg går i gang, så vil jeg sige, at der er simpelthen så mange forskellige måder at farvelægge på. Så det er ikke fordi, jeg mener rigtigt, men det er sådan, jeg gør. Jeg starter altid med den mørkeste. Det er en RV04. Og jeg lægger den der, hvor jeg vil have skygger på. Og når jeg farvelægger, så tænker jeg altid, hvor vil jeg have, at hvis der var et naturligt indfald af lys, hvor vil jeg have, at det så rammer, og hvordan det ligger på blomsten. Nu vender blomster hovedet den vej, så derfor så skal lyset falde ind fra den her side af. Så derfor så kan jeg tage min mørke RV04 og lægge langs der, hvor der vil komme skygge naturligt. Det her det er for at markere det her blad, som er ovenover bladet bagtil, og derfor får den så mørk en tone dernede. Og jo mere mørk man ligger, jo flere skygger, jo mere dybde får ens motiv. Og det samme gør jeg på den anden side herovre. Lægger ikke så meget af den mørke, fordi det er ikke meningen, at den skal være gennemtrængende. Så derfor stopper jeg faktisk. Jeg gør bare lige sådan her, så det ikke ligner, at den har sådan nogle fede lige streger alle vejen. Det må godt være sådan lidt mere naturligt. Så derfor tager jeg lige den streg, der var der før, lige at gå op og fletter ind sammen med det, der ligger her. Jeg har farvet de streger her, for at give blomsten noget mere dybde også. Så går jeg ind her. Det her det er sådan en fold på blomsterbladet. Og der ligger jeg da også bare lige sådan der, så det får en lille smule dybde. Jeg lægger den ikke helt ned til, selvom jeg har gjort det hernede. Men der bruger jeg lige en tand lysere end denne her. Og ikke mere. Den får ikke mere farve derinde. De streger, der ligger her, der farver jeg lige på venstre side af den, af alle stregerne. Sådan nogenlunde, det betyder ikke det vilde. Sådan der. Nu tager jeg det blad, der ligger her. Der kan man se, at den skal gå sådan op fra, ned fra, hernede fra bunden af. Så jeg lægger den lyserøde streg igen på venstre side. Og jeg gør det samme heroppe på de her. Så jeg lige tager alle detaljerne først. Så kan jeg vise, hvad jeg gør nede ved dybden bagefter. Og det samme gør jeg lige herinde i den lille fold, ligesom jeg gjorde heroppe. Nu går jeg herned, og der ligger jeg en lille streg langs med. Ikke for meget her. Fordi det er meningen, at den jo skal folde op. Jeg bliver lige nødt til at tage. Fordi den er farvet op med en kuglepen, så samler den noget farven op. Så det kan jeg lige få af ved at tage et stykke blank papir. Nu er det meningen, at det også skal se ud som om, at de her, ligesom herovre, ikke bare er sådan nogen, der tilfældigt bare sidder ude i verden. Så derfor går jeg lige ind og retter en lille smule på det, så det bliver lidt mere naturligt. Og herover må den godt have mere mørk farve, end den må hernede, fordi der drejer bladet. Nu går jeg ned til blomsten, eller blomsterbladet, der er helt hernede. Og der får den hele vejen i dybden herhen og ind til midten. Nu skal jeg lige have noget af det sorte væk der. Og her, det samme på denne her side. Nu er den så skiftet
Jeg vil igen kalde det her for venstre side på de her streger, jeg har tegnet op. Sådan så lysindfaldet kommer heroppe fra. Og det samme her, der får den også lige mørke detaljer der. Og så kan man godt lige, ligesom før, lægge det her op til. Jeg kan godt lide, hvis man lige går ind og så lige laver, hvis nu at bladet det sådan drejer sig, at man lige laver sådan en fin spids ud til. Det synes jeg er pænt. Denne her er ikke så bred. Så der tager jeg bare og passer på med ikke at lægge for meget farve. Så der lige er en lille smule hvid tilbage. Denne her, det er fordi, at bladet det går sådan ud, så det her lille bitte stykke hernede, det skal være lysere. Så det rører jeg ikke, og ellers så gør jeg ligesom jeg gjorde herovre på den anden side. Så lægger jeg lige, igen ikke for meget, op langs der, hvor dybden skal være. Der kan jeg se, at der starter dybden til det nye blad, der går den vej. Det starter allerede her, så derfor så slutter jeg den der. Og så lægger jeg mine detaljer. Ligger den faktisk helt op til den her støvdrager. De, jo mere dybde man giver motiverne, jo mere fremtræder de. Og helt ud her. Og det samme her. Op til der. Og så igen, for at det ikke ligner, at der bare er nogle streger, så retter jeg lige en lille smule på tingene. Den må godt gå helt derop til. Jeg kunne godt gå ind og lave nogle streger selv ned her, hvor den så bare ikke har det sorte til at hjælpe til i effekten. Så man kan lige gå ind, bare lige lave, hvor man selv synes, at stregerne skal være. Og så kan jeg så ellers farve videre her. Og igen, langs kanten, hvor dybden skal være, på venstre side af stregen. Det samme her, og op til der. Så kan jeg godt lige igen lave den der lille fine afslutning på en form for bue. Det gør jeg lige her. Jeg kunne godt lige køre den her op, fordi at den der lille stykke blad, det ville sagtens kunne ligne, at det lige folder sig ind over. Og så får den også lige lidt mørke streger her. Nu skal jeg over til der, hvor alle støvdragerne sidder, og der kunne jeg godt tænke mig, at når slutresultatet kommer, så står de mere ud end selve blomsterne, blomsterbladene. Så derfor starter jeg med hele vejen opad her, rundt om støvdragerhovedet, ind imellem. Jeg skal lige have farven af her. Nu drejer jeg lige motivet. Og ind imellem her. Sørg for bare at lægge en streg igen der, hvor jeg vil have, at der skal være dybde til slut. Og uden at den mørke igen bliver for gennemtrængende. Og derfor lader jeg det lille stykke der være lyst, for så kan jeg lige gå ind og blende den lysere farve ovenpå. Så stopper den der. Og det samme rundt her. Så lægger jeg igen på venstre side. Den mørke farve, den skal så gå helt derop til. Og den mørke farve her. Og så går jeg op og laver igen på venstre side. Og for at den ikke har det der mærkelige sådan lige streg, så kan jeg bare lige, men også stadig sørge for, at det sådan falder ind med stregen til selve bladet. Så derfor så kan jeg lige rette sådan lidt på det, så det bliver lidt mere naturligt at se på. Og heroppe i denne her, der lægger jeg det her. Så vil jeg gerne lige have, den er lidt mere fremtræden. Så derfor får den så meget af det. Den mørke oppe i den der. Nu er jeg færdig med den, der hedder RV04. Så den lægger jeg herover. Så tager jeg RV02. Og der tager jeg egentlig bare og kører en lille streg ud over det, jeg har farvet. Og ind over det mørke. På den måde, så blender farverne sammen. Og hele tiden arbejder jeg ind imod det mørke, så den også tager noget af alt den helt mørke, gennemtrængende farve, og rykker ind imod det sorte.
Det samme gør jeg her. Der farver jeg helt hernede fra og op imod. Når jeg gør det på den måde, så er det så, hvor jeg kun tager de her to farver, får det den dybden, som det er, jeg bliver ved med at snakke om, fordi at de er mørke, og det her stykke, det kommer til at blive lysere. Det gør jeg hele vejen rundt, der hvor jeg har farvet, med den mørke. Jeg kører egentlig bare lige over den, og en lille tand ud med denne her RV02. Og her, der følger jeg bare lige op omkring de streger, jeg har lavet med den mørke. Og hertil. Og hernede. Igen kan man sige, at jo flere nuancer du tilføjer, jo mere dybde får blomsten. Men man skal også stadig passe på, fordi man kan også hurtigt komme til at blande lidt for mange nuancer sammen, så man ikke får det look, man egentlig sad og tænkte, man godt kunne tænke sig. Jeg gør det egentlig sådan lidt tilfældigt. Jeg er ikke så bevidst om, hvor mange millimeter det går ud. Jeg sørger bare for at give det noget farve, og give det noget at arbejde med, kan man vel kalde det for. Her der lagde jeg lige omkring støvdrageren, og op omkring denne her støvdrager. Og jeg kan lige give den en lille smule mere her. For så bliver den igen markeret, men ikke vildt voldsomt. Og det samme her. Ned til støvdrageren. Og op omkring. Sådan der. Man skal have tålmodighed, når man farvelægger. Det er ikke noget, man bare lige gør på 2 sekunder. Nu havde jeg jo selv lavet dem der, så dem skal jeg jo lige også huske at markere. Og denne her, der får den også det hele, ligesom den gjorde hernede. Og der sørger jeg for at ramme helt ind over det mørke. Og sørger igen for at prøve at se, om jeg ikke kan lave den der flotte afsluttende linje. Oppe omkring her. Og nu skal jeg, fordi jeg ikke vil have alt det her helt mørkt, så sørger jeg lige for, at den kun lige kommer ud og bliver markeret heroppe, sådan så jeg kan komme ind og lægge noget lysere, en lysere nuance på. Så jeg kun bare lige kommer ind og får markeret den mørke farve. Og her over. Nu arbejder jeg så udefra ind. Det er meget forskelligt. Det betyder ikke så meget hernede, fordi der skal den alligevel fremtræde en lille smule mørk. Så der betyder det ikke så meget, om jeg får fjernet den mørke, lyserøde farve. Det var step 2 med RV02. Nu går jeg ind og tager RV21. Og der starter jeg egentlig forfra, en lille smule ud over. Bare lige for at samle farven op her. Den er en lille smule mørkere end RV02. Så derfor så kører jeg den bare lige i forbindelse med her. Passer på, at jeg ikke får dækket alt det fra RV02. Og det er egentlig bare lige for at blinde RV4'en og RV02 sammen. Så kan jeg lige gå ind og tage en, der er lidt mørkere, sådan så overgangen ikke bliver så voldsom. Og hvis så at det er, at jeg får dækket alt det fra RV02, så kan jeg altid gå ind og tage den farve ovenpå igen, hvis jeg ikke er tilfreds. Og når man lægger en lysere farve nedenunder en mørkere farve, så kan den også godt gå ind og gøre den mørkere farve en lille smule lysere, når man så lægger den ovenpå. Det gør jeg bare lige forholdsvis sådan hurtigt. Marker bare lige rundt om.
Sådan der. Og ud til den her. Jeg ligger ikke så meget af de mørke nuancer, for jeg kunne godt tænke mig, når den er færdig, at bladerne stadig fremstår med et rigtig smukt naturligt lys, for der, hvor det er, jeg har besluttet mig for, at lysindfaldet skal være. Jeg tager lige her igen. Og hernede. Og de her fine. Jeg vil godt lige have foldet den der ind her. Og op i den her. Sådan der. Det var RV21, så den der er væk. Så tager jeg R20. Den er en lille smule mere rød, end den er sådan lyserød. Og der gør jeg faktisk igen det samme. En lille smule. Ikke for meget udover. Fordi resten af arbejdet, det skal den sidste, allerlyseste nuance gå ind og lave. Så derfor ligger jeg det egentlig bare sådan forholdsvis hurtigt, udover det, jeg har farvet op. Jeg kan også godt lige lægge det ind i de mørke her. Og udover det, jeg har farvet op. Sådan her. Og jeg gør det ikke så meget, sådan, så det er, jeg tænker omkring det her med stregerne og sådan noget. Der ligger jeg det egentlig mere, hvor det er, at det sådan følger blomsterbladet. Så den her kunne godt komme en lille smule længere op, for at så få det her, den her bue, som bladet går ind og giver. Og denne her, der folder den så den vej ud. Så derfor kan den godt få en lille smule mere til denne her side. Og så stopper jeg den der. Her der går bladet også ud af. Så der får den også bare lige sådan. Så er det faktisk vigtigt, at stregen sådan kommer denne her vej. Og det samme på det her blad. Der skal jeg passe på, for der er ikke særlig meget af det, der skal være lyst tilbage. Men herop til vil jeg faktisk gerne have den, så den går helt derop. Og så kan det her bare lige hurtigt få. Og det her. Sådan der. Og der havde jeg også været. Sådan der. Det var R20. Så går jeg ind og tager min R10. Og der farver jeg sådan også ud over det hele-agtigt. Jeg farver ud over hele bladet her. Jeg lægger med vilje først lige et lag af R10'eren herovre. Fordi så kan jeg gå tilbage efterfølgende og give den et lag mere. Og når jeg gør det, så får den jo så mere mørk her. Fordi jeg har farvet der en gang. I forhold til, hvis jeg bare farvede der ud af, ligesom jeg kommer til at gøre på den her. Man kan se det bedre, når det sådan tørrer op. Jeg skal lige have den anden. Den bliver være lidt tom, den der. Det er den samme farve. Og der går jeg ud, helt ud i spidsen og ind. Jeg kan godt lide, når jeg farver motiver, og det er sådan større stykker, som det her, jeg lige gjorde. Der ligger jeg altid sådan 1000, så jeg er sikker på, at stregerne ligesom bliver dækket ind med lige meget farve. Og det gør jeg ved den bevægelse, jeg lavede sådan der. Og jeg gør det egentlig bare hele vejen rundt. Det her var den, jeg snakkede om, som skal gå op. Så derfor farver jeg den lysere. Og når det tørrer op, og hvis ikke jeg synes, at det er farve nok, så kan jeg lige gå ind med den næst lyseste nuance. Og ligge lige sådan i kanten hernede, så det ligner. Jeg kan vise det bagefter, hvordan jeg mener, jeg vil gøre. Når jeg har farvet bladene her. Og igen, så får den her også lige, ligesom jeg gjorde herover. Det første lag der. Og op igen. Heroppe. Og det første lag hernede. Det må godt lige være sådan lidt, så det ikke ligner, at man har planlagt, hvor stregerne ligger. Sådan her. Så kan jeg gå tilbage igen til den første her, jeg gav. Noget farve. Jeg kunne også bare have lavet den være hvid. Det var det, jeg tænkte i starten, men jeg kan nu godt lide den her
fine lyserøde. Så derfor er det, jeg farver den hele. Lige over der. Og her. Hvis man vil, kan man også bare lade noget af det hvide være tilbage. Men da jeg ikke har en, der er endnu lysere, sådan så den næsten ligner hvid, så er det flottere, synes jeg, at gøre det sådan her. Og den der lille prik derinde, eller firkant, skal også lige være lyserød. Nu kan jeg gå hen, så tager jeg faktisk den, der hedder RB02. For lige, du er den forkerte ende. For lige at lægge en lille smule mørkere tone nede langs her. Sådan så den ligesom markerer, at det skal gå den vej op. Og så går jeg lige tilbage og tager RV10 og lægger hen over den, sådan så de blander sig sammen. Og så er selve blomsterbladene færdige. Så vil jeg ikke gøre mere end ved dem. Så tager jeg støvdragerne, og til det der vil jeg bruge Y02 og Y00. Og jeg starter jo som sagt altid med den mørke, så derfor tager jeg Y02. Og lægger dem. De er sådan forholdsvis lyse, de her. Men det er heller ikke meningen, at de skal være så gennemtrængende. Og fordi de er lyse, og jeg igen har farvet med den kuglepen, så er det godt lige at gå ind og trække noget af farven op. Så jeg benytter lige mit papir herover. Og der kan man se, nu vender jeg den lige sådan, så man kan se de her støvdrager. Der skal jeg følge med skyggen langs der, hvor der så vil komme en ny støvdrager. Og rundt om støvdrager hovedet. Og nu lægger jeg faktisk skyggen modsat af, hvor jeg lagde skyggerne her. I hvert fald på den side, kan jeg se. Men ellers så ligger jeg det jo der, hvor solen den sådan vil lave en naturlig skygge, hvis den var der. Så derfor bliver det den vej, som støvdragerne sådan vender. Og hernede i bunden, der giver jeg den lige lidt mere. Jeg kunne også gå ind og give den en lille smule orange, for at give den noget mere dybde. Det kan jeg lige gøre bagefter. Jeg skal lige farve de her op. Jeg lægger egentlig sådan mere farve op ved hovederne, sådan så at igen, at den går ud og laver denne her dybde, som jeg bliver ved at snakke om. Så kan jeg tage en R02, en lille sart orange, og den kan jeg lige lægge hernede, for at give den lidt mere dybde. Det betyder ikke rigtig så meget lige nu, hvor meget jeg giver den, fordi det kommer til at blive blendet ind med Y00, som jeg lægger over nu. Og der bliver jeg sådan ved med, den er nemlig meget lys, den her. Så der bliver jeg ved at arbejde ud over alt det, jeg lige har farvet. Og man kan egentlig først sådan rigtig se resultatet, når den er tør. Den der rører jeg ikke, fordi den står sådan bagved. Og hvis jeg stadig ikke synes, det er nok, så kan jeg lige gå ind og tage min R02 for at give den en lille smule mere dybde. Og det vil jeg så gøre der, hvor støvdragerne ligger. Eller støvdragerhovederne er. Ikke så meget ved den der, fordi den lyser sådan, så den faktisk får direkte solen ned på sig. Og det lægger jeg sådan. Jeg kunne også gå ind og lægge den her. Jeg kunne også have taget en helt mørk gul. Det kommer helt an på, hvad for et udtryk, man gerne vil have frem med blomsten. Og tilbage til Y00. Og så bare lige markere over her med på det orange, jeg lige har farvet. Og så skal den have lov at stå tør. Nu farver jeg stilken, og så farver jeg bladene. Og til det, der bruger jeg jo de her grønne nuancer her. Jeg starter med G99, men jeg bruger ikke særlig meget af den. Jeg gør det kun for at lave, igen, dybden, for den er meget mørk. Så, og jeg bruger den ikke alle steder. Jeg bruger den hernede, eller heroppe ved det her blad, og ind til blomsten. Fordi at det skal ligne, at den ligger så langt bagud. Også i forhold til det her blad, og i forhold til blomsterhovedet.
så derfor lægger jeg den her. Jeg vil faktisk ikke bruge den på de to blade, og heller ikke på det, der skal være deroppe. Og så vil jeg bare lige lægge den en lille smule, og igen for at det ikke ligner, at det bare er en eller anden streg, jeg har lagt, så prøver jeg at se, okay, rundingen her på bladet, så prøver jeg at ramme rundingen, så det giver en nogenlunde effekt af det, og rundingen på det her blad. Sådan så det ligner en skygge, som kommer fra bladet af. Så tager jeg den, der hedder YG67. Og der starter jeg simpelthen med, igen på venstre side, fordi jeg skal tænke på, hvor skyggerne kommer fra. Så ligger jeg skyggen på venstre side. Her der lagde jeg den ovenpå. Jeg lægger ikke nogen skygge yderligere heroppe, men til gengæld så lægger jeg lige en lille smule her. Og grunden til, at jeg ikke lægger den her, som jeg ellers ville have haft gjort, det er for, så kan man ikke se denne her, eller det her blad, så vil det blende for meget ind i hinanden. Og på venstre side, og her, og der. Og jeg gør det hele vejen ned på alle bladerne. Her der ligger jeg skyggen sådan, så den nogenlunde rammer. Og jeg ligger også lige nede langs kanten hernede. Passer på, når jeg kommer ud til spidsen. Jeg vil også lægge den hernede. Og faktisk også heroppe. Nu går bladet jo så ud over selve kortet, sådan har jeg tegnet det. Og her, der vil jeg faktisk gøre det omvendt, så jeg lægger den i denne her side i stedet for, fordi at det jo skal passe med skyggen herfra. Og så tænkte jeg faktisk, så skal jeg jo lægge lidt op her, men det bliver ikke vildt meget. Det bliver bare lige op til den runding, der er der. Nu går jeg tilbage til stilken, og der farver jeg lige ud over her. Og så farver jeg ned med langs den streg. Fordi at blomsten jo vender denne her vej, så derfor vil skyggen jo komme den vej fra. Så går jeg ind og tager YG23. Og farver ud over. Sørger for, at jeg rammer det hele. Og arbejder sådan lidt med det. Og stadig ind imod det sorte. Eller ud imod kanten, hvor det er, man har farvet, kan man også kalde det. Lige giver den en lille smule mere heroppe. Og jeg sørger for, at jeg kan se, at jeg har ramt alle steder med farven. Og her ligger den op til der. Og her, der vil jeg så lige gå en lille smule længere op. Og ned til der. Jeg kunne også lige få markeret det her lidt mere. Og så vil jeg bare lige lave sådan en lille streg ud til her. Og en lille streg ud til her. Det er mere for, at det giver. Det giver lidt mere til det færdige resultat, når der ligger lidt mere mørke farver. Jeg kunne også starte med at lægge dem helt ud til her. Og hele det her stykke hernede, det bliver denne her YG23. Og ud til. Det gør den så på hele den side. Og lægger det lige op til her. Det er egentlig bare at arbejde med, indtil man synes, okay, det ser fint ud. Jeg vil blive rigtig glad og tilfreds med resultatet af, at det kun er det her, for eksempel, som lyser lyst op. Det giver også en ret fed overgang på motiver, når man lader det, altså, den helt mørke kant møde den lyse, som kommer på til sidst. Så tager jeg stilken, og der arbejder jeg lige først herudefra og ind. Men jeg kører stadig sådan ud imod, fordi hvis jeg kører for meget op imod, så kan den godt bløde, kan man kalde det, op på selve blomsten. Så derfor gør jeg det både den ene og den anden vej. Kører over her. Nu ramte jeg også ved siden af. Det var flot. Det var så ikke meningen. Det siger jeg ikke til nu. Sådan her. Så det kun lige er det der lille stykke, som forbliver lyst. Til sidst så tager jeg YG03
Og der farver jeg simpelthen alt det hvide, der er tilbage. Og igen, hvis der er noget, jeg vil have til at fremstå mere lyst, så skal det kun have én gang. Og jeg farver over alt, hvad jeg har farvet. Igen, én gang mere lyst herop. Den her har jeg lige fået et par gange, for ligesom at kunne blende sammen. Så kan man se farveforskellen. At den er en lille smule lysere på bladet hernede, end den er på delen af bladet deroppe. Og heromme, der gør jeg det så omvendt. Fordi der rammer lyset jo ind fra heroppe. Og så sørger jeg for, så godt jeg kan, kun at give den et lag her, på denne her side af blomsterstregen. Eller stregen i bladet, hedder det. Sådan der. Samme hernede. Selvom det her det er farvet helt, så går jeg stadig ind og lægger den lyse over, for at blinde det, og for lige at give det sådan et skub på en eller anden måde med tusen. Og ud til kanten her. Jeg vender og drejer rigtig meget mine motiver, når jeg farver. Jo flere detaljer, der er på, jo mere vender jeg og drejer det. Og så starter jeg med at lægge den, fordi så har den fået den ene gang. Og så arbejder jeg op imod, eller ind imod den mørke farve. Og så kan jeg lige gå ud igen og lægge den over. For den skal være en lille smule lysere end bladet herude. Og bladet her burde faktisk være lidt mørkere, fordi det får skygge fra selve blomsterhovedet. Så der går jeg faktisk lige ind og gør den mørkere. Jeg kunne også, fordi at det skal ligne, at den sådan ligger bag ved stilken, så kan jeg altid lige gå tilbage. Det var lidt for mørk. Og tage min Y67. Og så bare lige sådan følge bladet lidt. Og lidt op til. Og sådan give det lidt mere dybde. Og gå tilbage til Y03, og så lige blende det ind, eller op til. Sådan så det ligner, at det får lidt skygge fra stilken også. Og så har jeg farvet min fine lilje, med en enkelt lille fejl, men det kan jo ske for selv den bedste. Det er sådan, jeg farver blomster, både blade og selve blomsterhoveder. Jo flere detaljer, jeg lægger på med det mørke, desto flottere et udtryk, synes jeg, det får. Så det er sådan, jeg farvelægger. Jeg håber, at du kunne lide det, og vil se med den næste video, jeg laver. Husk endelig at abonnere hedder det, på kanalen. Tak fordi du så med, og god påske. Hej hej.